Hej. I dag har jeg besluttet mig for at polere min gamle messingbalje. Og til det har jeg valgt et polerprodukt, som hedder Kleostol Metal Polish. Kleostol Metal Polish det er været så effektiv, at jeg vil prøve at filme processen, og så deler jeg med alle de andre på nettet. Måden jeg kører frem på, det er simpelthen bare at tage en almindelig grydesvamp. Og der tager jeg bare den grove side, og så kører jeg godt af polerpastaen på. Så har vi simpelthen bare området, vi vil polere, og så gnider jeg godt ind i. Det kræver lidt knofedt. Så kan man vende om, så lige efter polere med den fine side. Som alle nok kan se, så har en vældig effektiv virkning. Jeg har snydt lidt, så jeg prøver at polere den anden side også. Det er resultatet af Kleostol Metal Polish. Kleostol Metal Polish det er også rigtig godt til motorblokker og udstødning og krom på din cykel. Det var lige et kort indslag fra mig i dag.